God aften og rigtig hjertelig velkommen tilbage til livestream ved Open Single Aarhus Open. Vi er i gang med semifinalen, og det er Tage og Martin Due, Tage Miller og Martin Due, der spiller. Det vi så, det var, at Tage stod med bolden i midtbanen, og nu er bolden oppe ved Tage igen i forsvaret. Jeg har simpelthen fået lov til at være med igen, sammen med Severin. Det er helt fantastisk. Jeg tænker, at det her det kan godt blive lidt sådan en kamp, hvor der bliver lidt had nede ved bordet og mellem kommentatorerne. For jeg tænker, at du er en mand, der hæpper på Martin Due. Uden tvivl vil jeg helt klart hæppe på Martin Due. Og jeg kommer helt sikkert til at hæppe på Tage. Det er simpelthen Tage, der har fået mig til at spille wolfball. Er det det? Ja. Det er din relation, der startede der? Lige præcis. Til Tage. Det var Tage, der tvang mig med ned i wolfballklubben for alt for mange år siden. Der så vi jo lige et af Martin Dues helt klassiske forsøg på at lave et bandeskud fra forsvaret mod målet. Det kommer vi til at se mange gange i løbet af den kamp her. Tage har valgt at spille snake i aften. Det er jo ikke altid, man ser han spillede, det. Han spillede åben hånd, eller hvad hedder det, lukket hånd, skubt tidligere på dagen. Ja. Men nu har han gået over til snake. Og der står altså 1-0 til Tage. Nu skal vi se et af de her skud, hvor han forsøger at lige præcis lave sådan en skrå aflevering fra 2'eren op til 5'eren. Noget, som også er meget kendetegnende for Tages spil. Jeg tror nærmest, at han er den eneste i Danmark, der spiller 2-5 på den måde, som han gør. Han spiller jo faktisk 2-5 på samme måde, som han spiller 5-3. Ja, altså. Det er meget unikt, men det fungerer for ham. Flot. Godt skub helt ja. Ud til stolpen der fra Tage. Det sidste, de spillede mod hinanden, Tage og Martin, det var til JM sidste år. Jyske mesterskaber, hvor de spillede mod hinanden i finalen, hvor Tage simpelthen endte med at tage den i finalen. Så jeg tror, Martin føler sig klar til at redeem sig selv. Nu ved jeg godt, Tage han ikke var med til DM i år, men Martin står stadigvæk som forsvarende Danmarksmester. Det må han. Også give en eller anden form for selvtillid. Ja, det må det. Det må det. Det var simpelthen første gang, at Martin Due vandt DM i single sidste år. Og vi fik talt sammen dengang, at det var den 10. gang, han spillede DM, hvor han vandt. Og det første gang, han vandt single. Han spillede DM 10 gange. Mm. Jeg har spillet DM flere gange og ikke vundet single endnu. Så er det jo heldigt, at vi får lov til at se på nogen, der er så dygtige, der står nede og spiller. Kan du ikke lige sige et par par enkelte ord om Martins spillestil, så jeg ikke behøver at stå og snakke omkring det. Jo, altså det minder jo meget om Hannibal, som vi lige har set. Altså det går utrolig hurtigt. Det skyder ikke snik, men med lukket hånd skub fra toren. Et virkelig, virkelig hurtigt skub. Men generelt så er hans singlespillestil, at han er enormt målfarlig hele tiden, alle steder i bordet. Det ser vi også der. Det er målsøgende hele tiden, og det går enormt stærkt. Ja, sidst jeg snakkede med ham efter en, jeg tror det var tidligere i dag, så sagde han, ja, jeg skyder godt nok meget på mål. Altså, sagde han, altså, fordi han jo skyder på mål næsten hele tiden. Der gik det første sæt til Tage. Han kom flyvende afsted. Det gjorde han. Vi så blandt andet Martin Due brænde et af de her skud, hvor han ville skyde lige ud, hvor han simpelthen rammer banden. Det er sjældent, man ser ham brænde det skud, men det kan være, at den der DM-titel ikke helt hænger fast på ham endnu. Vi er i andet sæt. Martin, du starter med bolden. Der er godt blok at tage fra midtvandskud der. Det var den helt dybe tip, som Tage afleverede 2 gange i forrige sæt. Den har Martin fået blokket nu. Ah, flot skud fra Martin der, synes jeg. Ser vi en Martin Due signatur. Ja. Jeg ved, Martin, han kan godt lide tanken om, at når han har bolden, så kan han godt lide at bevæge den meget, for ligesom at føle, at han har bolden. Ja. Så han får endnu et flot skud ned fra forsvaret med venstre hånd på 2'eren der. Men han simpelthen tænker, at når han har bolden, så for at give ham selv noget mere psykisk overskud, så bruger han noget tid på at bevæge bolden rundt mellem sine mænd. Ja. Så han føler, at han har mere tid med bolden i spillet. Det er en sjov tanke. Det giver enormt god mening.
Der er teater misser sin 2-5 aflevering, men det ender på 3'eren. Og en flot træksnake. Den sad pænt. Det ville jeg gerne kunne. Ja, det ville jeg også gerne. Men det er jo bare Martin Due, når han er allerede. Ja, man kan høre publikum, de griner lidt. Det skal tage simpelthen for lukket ned, fordi ellers så bliver det svært. Det var igen den her helt dybe tip, som Martin går ind og blokerer. Ja. God redning at tage. Ja. Det var 4 mål fra Martin, og ikke den eneste fra 3'erne nu. Nej, det går hurtigt. Men det er jo også noget, det den spillestil kan. Altså lige pludselig, man foran 4-1 eller 4-2, før der er sket noget. Ja, ja. Endnu et skud fra femmeren. En hurtig redning der fra Tage. Her. Sådan, han er ikke helt committed til det. Men havde måske et håb om at fange Tage, mens han ikke lige var helt klar. Det tror jeg ikke, man får lov til at gøre på Tage. Fange ham, mens han ikke er helt klar. Nej, nu har Tage lige brændt 2 midtbaneafleveringer i træk, hvor han ikke prøver på den helt dybe tip, men det virker, som om den der midtbane er blevet lidt stresset. Og en super spring over af Martin. Ja. Det er så tungt at spille mod Martin, fordi man har virkelig følelsen af, at man taber helt uden man opdagede, hvad det var, der foregik. Ja. Så lidt spændende at se, om Tage kan holde fokus og komme tilbage til det spil, som han leverede i første sæt. Ja, hvor Tage jo havde en del mere boldbesiddelse og en del mere del flere blokeringer på det løse bolde. Ja. En del flere løse bolde, der ender på Tages mænd, i modsætning til det her sæt. Vi er i gang med tredje sæt. Tage starter med bolden. Vi ser et virkelig, virkelig hårdt chip. Og der fik han grebet. Det var vigtigt. Ja, det gør bare rigtig ondt. Det er jo det, man kalder en gunner. En gunner? Hvor kommer den fra? Jamen, hvis man rammer ved siden af mål, og man scorer i sin egen mål. Jeg ved ikke præcis, hvorfor det hedder en gunner, men der er nok en, der hedder det engang, som gjorde det meget. Det tror jeg. Ja. Tag igen for ikke grebet den der aflevering. Jeg griner lidt af Martin der, fordi han jo prøver på at skyde efter den der bande igen. Det er jo sådan en ting, når skønt, at den bold, der den lander, var på Tages træer. Får jeg ikke ramt det der? Jeg brænder igen det træk ud. Derfor Martin, du ikke bevæget bolden så langt. Og det bliver en redning. Det er utrolig godt holdt ud af Martin, det der. Ja, det er godt hentet dernede fra. Jeg skal tage tilbage til den der midtbane. Og igen, tippen sidder ikke helt skarpt. Den blev i første sæt. Nu. Så det er ærede Martin det der, men han har jo sådan et enormt dejligt psykisk overskud hele tiden, Martin. Det er sådan de der fejl, som hænger på os andre i flere bolde efter. Han er det ret hurtigt far. Ja. Igen. Det er faktisk bare en løs bold, som Martin hammer til mod målet. Ja, det ligner meget, at Martin han bare skal generere løs bold i bordet, og dem vinder han. Ja. Tage skal have det der til at fungere. Det chip der, det fungerer til gengæld rigtig godt. Det er rigtig fint. Så vi ser, om han kan få et mål ud af det. Og så god tid på den her besiddelse. Ja, ja, den sad også godt, den der. Den var flot. Skal han arbejde sig tilbage. Og der så man lige, at håndtaget går løst, og så fikser han det lige uden en timeout. Det er også noget, han gør ret ofte. Martin. En hård aflevering. Op. Til angrebet. Flot reddet af
Men Tay har i det hele taget virkelig mange redninger. Det er de hurtige skud, som Martin scorer på. Igen sidder den meget dybt, den der tip. Jeg ved ikke, om det er med vilje. Men... Altså, Tay, han har jo en ting med, at godt kunne lide at faktisk høre tip forbi to mænd. Ja, han tipper simpelthen det, vi andre kalder for dybt. Ja. Jeg havde bare sin ikke succes med sin venstrehånds tor. Ja, den er arven faktisk bare på Tages træer. Fin redning. Nu skal vi se, om han finder på noget sjovt at gøre hernede fra forsvaret. En løs bold, men igen bare. Ja. Du pressede i målet. Så sidder der lige pludselig 4-1 til Martin Due her i tredje sæt. Nu en løs bold, der bare havner på hans træer. Ja, det er godt fanget. Skrå spring over. Ja. Super flot skud af Martin. Martin, du han kom til mig for... Jamen, det har nok været i løbet af sommeren, hvor vi stod hernede og trænede en gang og spillede lidt. Og så var det var lige omkring DM, hvor han siger til mig, i dag er det som om, at bolden bare bevæger sig langsommere. Og så var han synes bare, at spillet gik langsommere. Han kunne gøre akkurat det samme, som han gjorde, men bolden bevæger sig bare langsommere. Ja. Det må da være en dejlig fornemmelse at have. Bare sådan... Altså, han havde en følelse af, at... En følelse af, at bolden gik langsommere, ikke? Ja. Endnu et skud fra femmeren, som havner på Tages træer. Så man kan få det i målet af det her, komme foran i det her fjerde sæt. Den trækside der over Tage, den er så lukket. Nu tror jeg, han skal have fokus tilbage på skubbet. En lille, hurtig hop over. Ja. Løs bold. I lang tid, som havner i Martins midtbane. Og så bliver til et mål fra midtbanen. Nu kommer der sikkert et chip igen her. Håber på Tage, at han griber den. Desværre. Ja, du sagde det tidligere til den signatur, Martin. Ja, det er han simpelthen så dygtig til. Men det er også som om, at det har jo tidligere været sådan noget, man har været lidt træt af, eller har været set som en lidt negativ side af spillet, det der med bare at spille hurtigt og hugge til bolden. Men når man sådan nogen som Martin Træn faktisk får det til at fungere, ui, flot skub, skrå der fra Tage. Super skub, skrå. Skal han stjæle den her midtbane? Tage han redder den her, det kan jeg mærke. Det gjorde han overhovedet ikke. Nej. Nu er Martin Due altså to mål fra en sejr her i semifinalen til Aarhus Open 2019. Øj, er det igen en aflevering, Tage han ikke får grebet? Det er ikke så kendetegnende for Tage at miste de afleveringer der. Nej. Han plejer at være ret skarp på dem. Så, det er en vigtig bold her. Nu skal han have et mål. Ja, lige præcis. Så skruer igen. Super. Ja, jeg må bare sige, at 2-3 er markant bedre end 4-1. Så godt, han fik den. Ja. Martin spiller igennem. Der flytter Tage sig ikke for springeren. Meget dybt tip igen. En lille variation der. Ja, den var lige. Men den ender desværre ikke på hans træer. Jeg vil ikke kalde den lille fejl der, men... En lille fejl, tag. Så er Martin, han får den på træerne. Og så får han lov til at skubbe blank en gang imellem. Det er jo sjovt, når man spiller mod Martin Due, han har den op på træerne, ikke? Så er man jo altid bange for det der lange skub, og det er jo det, man står og tænker på. Men når man så ser sådan en kamp her, og ser, at det er faktisk... Han har scoret et mål på det, ikke? Ja, lige præcis. Ja.
Ja, flot, flot, flot skub derfra. Det var et skub, ikke sandt? Så, tag. Nu stjæler du den her midtbane, så kører bussen. Uha, de er hårde i bordet der. Det er også, men det er også typisk, når Martin spiller, at der bliver meget energi i bordet. Sådan. Derfor tager straffet Martin godt og grundigt. Nu bliver det spændende. 4-4 her i tredje fjerde. En løs bold, der bliver kastet rundt, og Tage tager en løs bold. Super, super flot spillet af Tage, at han har hentet den. Så, Tage. Han har spillet rigtig fint 2-5. Vi skal fortsætte. Og det så lidt underligt. Jeg tror, Martin var, synes, han lavede en fejl selv. Bare gav den direkte tilbage. Der bliver han så straffet. Ja. Vi har en vinder af semifinalen. Det er super, super flot spillet, Martin. Utrolig flot spillet. Og så ender vi jo desværre i den situation, som jeg ikke havde håbet på. Ja. At det er Aarhus mod Aarhus i finalen i morgen. Nå ja. Åh ja. Men det er måske fordi, at Aarhus faktisk begynder at blive ret gode til bordfodbold efterhånden. Det er måske faktisk derfor. Du siger noget der, Kalle. Det kan jeg godt lige høre. Det er du glad for. Så det bliver simpelthen i morgen, bliver det Hannibal mod Martin i finalen. Det er jo en kamp, vi andre har set så ofte. Men, ja, det er du selvfølgelig vant til at se, men jeg glæder mig meget, fordi jeg ser det ikke så tit. Nej, men du skal bestemt glæde dig. Det kommer til at være en kamp med fart i bordet, det kan jeg godt love. Ja. Også mere, end vi har set her. Ja, jeg tænker, hvis der er to spillere, som forsøger at gøre det hurtigere og vildere, ja. Så kommer det til at stikke helt af. Ja. Erfaringen siger også, at hvis at Hannibal prøver på at se, om han nu kan gå i tempo, der er højere end Martin, så taber Hannibal. Så taber Hannibal? Ja, fordi at Martin kan simpelthen spille hurtigere. Så tror du, at Hannibal kommer måske til at trække at spille lidt langsommere, end han gjorde i dag mod Emil? Det tror jeg nemlig, han gør. Jeg tror, at specielt på hans afleveringer kommer det til at være meget stille og roligt og meget kontrolleret. Både fra 2-5, eller han spiller også 2-3, og fra 5-3. Jeg tror, vi kommer til at se, at han spiller mere roligt end mod Emil. Men selvfølgelig kommer man til at se, at der er fart i bordet. Det forventer vi i allerhøjeste grad. Ja, selvfølgelig. Men tillykke til Martin, som er i finalen til Aarhus Open i single 2019. Ja, og så tænker jeg, så er der også 3/4 plads kamp. Det må det jo være. Den gætter jeg på også bliver spillet i morgen. Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Det er så Tage og Emil, der skal møde hinanden. Som er jo, ja, så det bliver også en spændende kamp. Det bliver også en spændende kamp. Hvem vil du holde med der? Jeg holder altid med Tage. Du holder altid, selvfølgelig, han har lært dig at spille både fodbold. Når jeg spiller mod Tage, så holder jeg også med Tage. Det er godt.